Hej, velkommen til voluntarist.dk. Det er i dag fredag den 4. december 2012. Den her video den skal handle om den massive valgfusk, der har fundet sted i USA i forbindelse med præsidentvalget. Og det hører du naturligvis ikke noget om i Danmarks Radio Propaganda Mediemøllen. Og med mig i dag har jeg min rigtig gode ven Lasse Vesti Bæk, som vil komme med gode input undervejs. Input? Ja. Det første, vi skal starte med at se, det er små demente Joe Biden, der højst sandsynligt ved et uheld sidder og taler over sig med hensyn til valgfusk. Prøv at se med her. Secondly, we're in a situation where we have put together, and you guys did it for our administration, the President Obama's administration before this. We have put together, I think, the most extensive and inclusive voter fraud organization in the history of American politics. Det er fantastisk. Bemærkningen også var inkluderende. Ja. Hold kæft, det er stærkt. Ja. Nå, og det er man ikke ryddet fortsætter for? Det vil man åbenbart ikke. Derimod så har jeg hørt om, folk jeg følger på Twitter, der siger, at lige så snart de deler den, for eksempel på Facebook, så bliver den taget af med det samme, fordi det er ikke sandt, at vi har sagt deri. Ja, jeg har ellers været meget forsigtig, men jeg skrev noget på Facebook og delt noget af det her, og det var meget, meget vildt. Og der fik jeg min første, det her det er nok falsk. Ja. Men jeg holder at lave profil, men det bliver nok ikke ved med. Nej. Så synes jeg, at vi skal se den her med, hvor vedkommende sidder i stemmelokalet og godkender en stemmeseddel og fylder den ud med, den der har nummer 1 dernede. Det er det, der hedder borgerservice. Ja. Man gør det for kunderne. Ja, i stedet for. Ja, lige præcis. Når folk ikke finder ud af at stemme rigtigt selv, så er der nogen, man får hjælp til det, ikke? Ja, det vi kører. This lady is marking the ballots. I filmed her a half hour ago doing 6, and she's still working at it. Så skal let's vi stamp godkendes. it, received, Sådan. Ja. and let's fill in our 6 blanks. All at the top of the tickets on each one. 1, 2, 3. Det er derfor, der er 2 valgforordnede. Ja, det er begge fra det samme parti. Ja, han har tjekket. Ja. 4. Hun gør det rigtigt. Ja. Der står meget på den, han sidder med, hva'? Og så kan jeg godt lide, at der kommer sådan en vagt, der er bare fucking ligeglad med, hvad der foregår. Ja. Men vagten skal jo også lige holde de der 6 fods afstand, så de ikke kan se noget, ikke? Så synes jeg, vi skal prøve at kigge lidt på nogle af de noter, jeg har skrevet ned, i form af al den form for valgfusk, der er foregået. Selvom at, og vi har ikke videoer af det hele, men der findes masser derude, man sagtens kan finde. For det første, så har Project Veritas jo, filmet folk, som simpelthen har været ude og høste stemmer. Og det er faktisk fra begge partier, men det er primært noget, som er orienteret demokraterne gør. Og en stemmeseddel har typisk kostet omkring $200. Og det har både været, hvor man simpelthen bare køber det direkte, men det kan også være, at man går ud til en ældre, som kan fås lidt billigere, så hjælper man vedkommende med. Nå, hvis du nu udfylder valgkort sådan hele vejen ned for det her parti, så får du den her gave bag. Var det en plæt, eller hvad? Ja, det var tørklæde. Ja, det er rigtig flot silketørre eller en fis. Og så gør de også det, de høster stemmer fra gamle på plejehjem, så man får simpelthen requested alle, alle de gamle, der bor på det pågældende plejehjem. Man får simpelthen requested, applications. Det vil sige, jeg udfylder for inden, at jeg vil gerne have tilsendt en mail-in vote, sådan at til jeg senere han kan få stemmesedlen tilsendt, og så skal jeg så sende den tilbage igen. Jamen det gør man jo på alle de gamle, der er så demente på et plejehjem, de aner ikke, hvad der foregår. Og så går en eller anden af de ansatte, så siger, den tager jeg. Det er rigtig godt. Jeg skal nok passe på den for dig og hjælpe dig. Ja, lige præcis, jeg skal nok hjælpe dig. Så har der været massiv registrering af hjemløse som vælgere, som måske ellers ikke ville have gjort det, og garanteret, det er der ikke bevis for, men så får de en eller anden kompensation for det, og så skal du selvfølgelig
sørg for, at din stemme den bliver sendt dertil. Det hænger måske lidt sammen med, ligesom vi snakkede om før, at der er rigtig mange vælgere, hvis adresse er en postboks, og ikke en fysisk adresse. Ja, eller bor en gymnastiksal, der står lærerbyen. Og så er der delstater, hvor man simpelthen kan få gå ind og sige, jamen hvor boede jeg engang? Nå, men så får jeg tilsendt min stemmeseddel dertil. Så kan jeg hvorfor tilsende den der, plus der, hvor jeg bor nu. Ikke? Så alle mulige, der bor, og det er også jo hunde og katte, der har fået tilsendt. Ja, det er fuldstændig grotesk. Og så for eksempel i Pennsylvania. Jeg kan ikke huske tallet præcist, men det er over det her tal. Der er mere end 10.000, jeg mener faktisk det er 17.000 døde, der har fået tilsendt stemmer, at mange af dem, der har stemt, er 150 år gamle eller ældre. Ja. Og så... jeg har lige en kommentar. Jeg tænker, at vi skal holde lige en lille pause. Jeg skal lave en teknisk ting, fordi vi sidder, som alle nok kan se, vi sidder i samme rum. Ja. Men da vi satte det her op, så kan jeg godt se, at vi kan ikke lade mig sidde og kigge på hinanden, men vi kigger hver sin vej, så vi kigger væk fra hinanden, når vi snakker sammen. Så det bytter vi lige rum på, og så er vi tilbage med øjeblik. Så kører vi igen. Ja. Har du trykket start rekord? Vi kører. Godt. Så er der... Ja, vi er tilbage. Ja. Nu, lad os kigge på hinanden. Ja, lad os gøre det. Så vi snakke sammen. Ja. Det er sådan. Hvad hedder det? Corona-afstand her lige. Ja, den er... Ja, 5 mm. Den er virkelig voldsom. Og så er der Trump-stemmesedler, som er blevet kasseret. SDT Report har video af en mand, og jeg får fat i 80 Trump-stemmesedler. Så står han og brænder dem af udenfor i haven. Og så er der fundet masser af stemmesedler, især for militærfolk, som bare er blevet smidt i en container. Men hvorfor kan de finde på det, når de ikke har set, hvad der står i? Fordi de var ikke åbne, de var bare smidt væk. Ja, man kan vide, at militærfolk ikke kunne tænkes at støtte Trump. Den mest antikrig præsident, som USA har haft siden hvad? Ja, jeg kan ikke lige komme på nogen. Jeg synes altid, at det har været i krig. Og folk, der ikke har stemmeret, har kunnet stemme. Og tidligere var det også sådan, at til folk... altså det der med folk, der ikke har stemmeret, kan ikke stemme. Selvfølgelig kan det noget røv. Nej, men indsatte. Indsatte må ikke stemme, for eksempel. Og folk, der ikke har statsborgerskab, har kunnet stemme. Ja, det er jo gakkelagt. Ja, det er så. Og der må bestemme over til land. Og så synes jeg, at det må være noget af det mest forfærdelige, det er at komme ned til stemmeboksen. Man vil gøre det personligt, så man er sikker på, at det der mail-in voting, det ikke er snyd. Så får man vide, det kan du ikke, for du har allerede stemt med brevstemme. Okay, så det vil så sige, at man har fusket med folk, der vil stemme personligt. De har allerede fået tilsendt et valg eller en stemmeseddel, som så er blevet sendt ind, og det er ikke dem selv, der har udsendt. Eller er det borgerservice? Ja, jeg ved ikke, hvad det er for noget. Tænk så må gå frustreret derfra, man vil gerne stemme på en bestemt kandidat, og det kan man ikke. Ja, hvad vil du gøre? Og du kan ikke hyre en advokat og gå imod systemet og den dybe stat, og hvad har vi her? Du er bare fuck. Ja, du er så. Hej. Og der er rigtig mange valgsteder, der er flere afgivende stemmer, end der er registrerede vælgere. Og det er tit ikke bare få procent, men mange procent over. Så der er ingen tvivl om, demokraterne og den dybe stat, der styrer det demokratiske parti, plus de selvfølgelig styrer mainstream propagandapressen, de har misbrugt coronapandemien til at sige, at vi skal indføre, at man kan stemme per brev. Og det er jo ikke ligesom i Danmark, hvor du går ned på borgerservice, afleverer dit valgkort, du bliver krydset af, som du ikke også, fordi så bliver du fjernet fra valgbøgerne på selve valgdagen, ikke? Og så kan du stemme i en stemmeboks, som er under lås og slå, og som er under politiets beskyttelse, ind til selve valgdagen, hvor det så bliver transporteret hen på valgstedet, smidt ud på bordet og bliver talt sammen med alle mulige andre. Folk stemmer. Det er jo ikke sådan, det foregår. Folk de har stemt via posten. Og nu skal jeg lige se... jeg synes, du skal prøve at spille den der... Jeg kan lige til, nu du siger, at de har stemt via posten. Kan du huske alle de der brevstemmer, der blev fundet, der ikke var foldet? Jamen, de er helt legitimt. De har fået, de kan ikke være konvolut. Nej, men det er også mere princippet i det. Ja, lige. Hvad skal være, prøv at spille den der video med, hvor de henter, den der, hvor de henter, stemmesedler dagen efter valget. Hvad har vi? Det er den, nej, det er den der. Ballers Outside. Ja. Er det ikke den, hvor hun udfylder noget ude på... Nej, det er rigtigt. Vi kører den, så tager vi den sgu live. Skal vi gøre det? Vi kører en. Finger og Ballers har vi. Den har vi kørt. Vi kører.
Ja. Vi kører ind, så siger Oh, vi. God. Hi. Hey, so you with the elections? You're the Bureau of Elections, right? Well, what? I mean, I'm just a volunteer. We're just wondering what... Okay, I understand you're a volunteer and you're candles. just doing your job. What's all these? Are these mail-in ballots or what's these coming in? What are these? Uh-huh. These are my intake here. What's that? Am I in tape as well? Yeah, because we're wondering why are ballots being handled down here and not up there with the elections? So we're curious about that. Okay, So yeah. say The, Bob. the gentleman who's in charge of this, I think, should be right back down. What's his name? Nu kan jeg ikke engang huske navnet på sin overordnede. Do you know his name? I'm a poll watcher. Okay. Okay? I'm a poll. So what's his name? I don't know. Okay. Just volunteer. And you're a volunteer? What kind of volunteer are you? With the elections? Yes. Okay, I'm just curious. Hvor er det skønt. Hvor er det skønt. Ja. Uanset hvem der snakker. Ja. Og Og hvis folk ikke ved, hvad en poll watcher er, så er det en, som er ansat af et af partierne, typisk som frivillige og får garanteret ikke løn for det, til at overvåge, at stemmesedler bliver for det pågældende parti, man repræsenterer, bliver optalt og valideret til at enten være gyldig eller ugyldig, men på korrekt lovlig grundlag. Og det er klart, at demokraterne har det samme, og det er klart, at de uafhængige partier har det samme. Det er jo, hvad der svarer til en valgforordnet, Ja. at partierne sætter ud Fuldstændig. til at holde øje. Men hold kæft, hvor er det fedt. Altså, Ja. hvis man har børn, så kan man bare se lige præcis der er nogen, der tager en finger i gæt ud og sådan, hvad jeg laver? Ja, I det tid, hvad laver du? Hvad jeg laver? ja. mener Jeg du, var det ikke kan med at jeg ikke spise huske. pebernødder. Nej, Jeg havde ikke fingrene nede i kagen. det var det ikke. Og så, hvem er du? Jeg er valgforordnet. Nå, okay. Og så kan du ikke bruge et eller andet, du må ikke være her. Nej. Eller kæft, Netop. det er godt, mand. Ja. Men altså, der er ikke, nu har jeg jo så set Danmarks Radio på et tidspunkt, og der kan jeg se, at der er overhovedet ingen tegn på snyd i det amerikanske valg. Nej. Vi brugte mange timer på at forklare det og gentage det af en eller lige anden årsag. præcis. Og det er samme, at hvis man lytter til oraklet David Trast, så får man de samme oplysninger. Ja, Ikke for... netop oraklet. Ja. I did not have sexual relations. Ja. Så har vi ham, der er glad. Ja, Skal vi fyre ham af? ja. I work at the vote bailouts, which means we get your votes and we separate them. So if some of these votes happen to say, like this one, Donald J. Dumb Trump, that one just don't make it towards the mayor. And some of you Ja. Det er jo ikke... Det er jo ikke altså, for det første vil jeg lige snakke om intelligens. Bare henvise til intelligensniveauet på nogen, der filmer sig selv, mens de laver en dybt kriminel handling, som er pænt strafbar i USA. Ja. Og husk takke lov for det. Ja. Og man må da håbe, at de bliver fanget. Ja, og derudover så det han også gør, det er, at han siger, we are separating the ballots from the envelope. Og det må man ikke, fordi, der skal være en signatur, mener jeg, på selve valgkortet. Eller ikke på selve valgkortet, men det skal der være på, kuverten. Og så skal man forinden holde det op imod den, De lister. De har valglisterne. Ja, jamen, de har de der, de kalder dem applications, så kalder vi det. Vi har en eller anden form for ansøgningsskema om at få udleveret en stemmeseddel. Der står ens kontaktoplysninger på, og der står jo ens, signatur. Og det skal stå på kuverten. Når det er verificeret af alle valgtilsynsforordnede, så har man lov til at adskille det, sådan at stemmesedlen kan blive optalt som en hemmelig stemme, sådan at man ikke går ind og siger, nå, du stemte, og du stemte sådan, og du stemte sådan. Ja. Det er ligesom man gør, når du går ind i et valglokale og trækker gardinet for. Det er for, at du har lov til at stemme hemmeligt, og så stoppe det anonymt ned i en valgboks. Men den regel bryder han jo også der ved bare at flå det hele fra hinanden. Der blev jo ikke foretaget en eneste kontrol af, om stemmesedlen er korrekt. Ja. Jeg har så lige, hvis du lige padler et øjeblik, for jeg kan se, den næste vi kommer, der er en årsag, så er vinduet der ikke, så den gør jeg lige klar på. Ja. 2.53. Du får lige lov at padle, så leger jeg nærsynet. Ja, men det som jeg bare lige vil nævne her, det er, at i mange af delstaterne, der har man også gjort det, at man simpelthen ikke har fulgt lovgivning i forhold til at ændre valgprocedurerne fra, at man nu gerne må lige pludselig sende stemmer ind via posten, i stedet for at man skal møde op personligt. Eller man for de ganske få, der ikke kan, gamle eller militærfolk eller så videre, der har man så det her med mail-in votes. Men det er jo begrænset tidligere, hvor mange der har været af dem i forhold til nu.
Og der er i mange delstater, jamen, der er det ikke det, de kalder legislature, som jeg mener er medlemmer af delstatens kongres, der har lov til at gå ind og vedtage, men stadigvæk under, hvad der er af lovhjemmel i den føderale forfatning. Jamen, det er dem, der må ændre valgreglerne, så længe de også overholder de valgregler, der er i forfatningen. Og der har de været inde, hvor det er nærmest bare guvernøren, der har sagt, at vi ændrer bare reglerne til sådan og sådan. Der har simpelthen ikke været den rigtige ændring af lovgivningen, der skal til. Og andre gange virker det også til, at det bare er den enkelte dommer, der så har sagt, ja, det kan godt være, at I lægger sag an mod guvernøren. Han siger, at det må I gerne, og det ved jeg godt, der står i loven, det må man ikke. Men nu er jeg udpeget demokratisk dommer, så det får de lov til alligevel. Ja. Og så er der alt det her med, det passer fint med de første sæt af noter. Ja, nu kommer vi så til alt det her med Dominion Voting Machines. Dominion, der er det selskab, der har leveret de her stemmemaskiner, der sådan kan køre stemmesedlerne igennem og så hurtigt tælle op. Hvilket bare vidner om, at uanset hvor stor en nation man er, uanset hvor mange vælgere der er, du kan aldrig stole på maskiner og software til at tælle stemmer op, sådan at til valg er korrekt. Man skal have medlemmer af alle partier, der er involveret i et valg, fordelt ud imellem alle dem, der er i et valglokale, og man skal tælle op i hånden og vurdere i hånden, om de er gyldige, og man kan selvfølgelig aldrig nogensinde, på nogen måde, som man har gjort i USA, tillade, at man sender stemmer med posten. Der er så mange måder, man kan snyde med det på, og det er det jo. Allerede det, vi har set nu, er fuldstændig vildt. Så det kan man ikke. Men det bruger man i USA, og der er jo snak om, er det Dominion, man snakker om, der skal levere til det kommende danske valg? Jamen, det droppede de den 18. Heldigvis den 18. november droppede de, at det skulle være at køre til næste kommunevalg, skulle man køre prøve at bruge det. Ikke om man brugte en blockchain til valg, vil jeg stole på det. Man kan ikke, papir kan man ikke snyde med, og man har en backup af alle stemmer, så man kan gå tilbage og lave fintælling, hvis der er noget. Altså der kan vi sgu ikke bruge ny teknologi til at gøre det hele nyt og smart og hurtigt. Jeg vil stole på en blockchains validitet under det, den lavede, men på et eller andet tidspunkt, så skal det ud af blockchainen og samle sammen til en PowerPoint-præsentation, og så har jeg ikke rigtig tillid til systemet længere. Netop. Men altså, alt kan selvfølgelig fuskes, men der er ikke råd til at gøre det effektivt. Men det, som er med de her Dominion Machines, eller valgmaskiner, det er, at de er meget, meget, meget sårbare. Og de kan, virkelig misbruges, Og noget af det, I skal se her, den måde, de kan misbruges på, det er, at man kan overvåge, hvordan valget går på en valgmaskine. Så kan man gå ind og flippe stemmerne, og det, I skal se et eksempel på her, det er, hvor republikaneren, der står der, han hedder Matt Bevin, han har, prøv at lægge mærke til i starten af videoen, han har 662.000-ish stemmer. Prøv at spille videoen, og så kan vi prøve at se, hvad hedder det. Nej, jeg sender lige over, så folk lige kan se det først. At nemlig har 662.000 stemmer, og holder øje med tallet hernede i hjørnet, den næste opdatering kommer. Ja. Vi kører. And then I'm going to show you what you really missed. So here we go. Watch the gold. The update's coming. Boom, there it updates. And now, here's this guy. Det var en ærgerlig situation. Now let me show you what... Det er lidt bedre. 1000 stemmer færre end før. Det er fis med smart. Det er sådan, men det er fordi, folk har skrevet ikke, fordi foran krydset. Ja, det er rigtigt. Og dem var der 1000 af. Ja, eller min stemme skal ganges med minus først. Eller bare ganges med minus 1. Ja. Det er den ene ting, man gør. En anden ting, man gør, det er, at man laver jo, i valgmaskinerne, der skriver man simpelthen et fysisk navn ind for det pågældende parti. Og ud for Republican, der skriver man Repop 1-tal can. Og så forsvinder stemmen jo, ikke? Ja. Det er med for den fond, de har brugt, der er ikke nogen forskel på i. Nej. Og det skal du så sidde og lave en søgning nede i de der tekstfiler, hvor det står i, for at opdage, fordi du har ret i med fonden der, det kan du ikke se. Kan du huske dem, hvor de ændrede gammaen på scanneren, sådan så at den fejlede med alt, hvad den scannede, så må de jo tage dem om og gøre dem manuelt. Ja. Ej, hvor heldigt, ja. Det er så med, netop. Lad os prøve lige at rise. Altså, en ting er, at de maskiner må slet ikke have adgang til internettet. Det har de. Og de må på ingen måde, kunne tilgås udefra, men det kan de, især når de er koblet op på nettet. Og så er de også været konfigureret sådan, ligesom I så her med, hvor stemmerne flipper, hvor man så siger, at hver gang der er en stemme på Trump, så sender vi lige 1,1 eller andet afsted til Joe Biden i stedet for. Eller som her, vigtige pladser til senat eller kongressen, hvor man også gør det. Ja, eller man giver en faktor på for eksempel 0,8 til Trump.
Så er der noget software, der hedder Scorecard, som man kan bruge til at hacke sig ind og overvåge, hvordan går det her valg. Og I kan jo selv se, CNN, de har adgang til de pågældende data, som kommer ud i JSON-format fra de pågældende steder, hvor man opsamler valgresultater. Jamen der kan man jo også gå ind så og bruge det software til at overvåge det med. Og så, ja, lige præcis, og så, og det I kan se her, det er jo så, ja, det kommer lidt senere. Jeg vil godt lige gå nogle flere ting igennem med det her. Med, og det er jo så, og så bruger man bagefter noget, enten så har man fået Dominion folk hen og manipulere med de her maskiner med det samme, eller også så bruger man noget hackersoftware, der hedder Hammer, til simpelthen at gå ind og lave de pågældende flip af stemmer bagefter. Oprindeligt så blev Dominion-maskinerne brugt til at hjælpe Hugo Chavez i det dejlige kommunistiske Venezuela til at vinde ikke bare det første valg, men også fastholde det samme valg. Firmaet var oprindeligt ejet af Venezuelansk. Ja, jeg siger bare borgere eller virksomheder i Venezuela. Og i dag er Dominion blevet opkøbt. 25% ejes af en kinesisk investorbank, og de sidste 75% de ejes af det kommunistiske regime. Og så der har været masser af anklager imod, Dominion om den usikkerhed, der er omkring det. Og selv sådan en som Pocahontas, a.k.a. Elizabeth Warren, hun har jo været ude at advare i tidligere valg imod det her. Det gør hun så ikke mere, fordi nu er det lige pludselig det helt andet. Ja. De har simpelthen ignoreret det her, men det er jo typisk for dem. Og så har man jo også været ude, hvor der har været en dommer, der har sagt, hey, de her Dominion-maskiner, dem skal I lade være i fred. Ups! I skal lige have en softwareopdatering, så vi resetter lige hele lortet, så det er software, der oprindeligt lå der på, som blev brugt til optælling. Det er, ja. Og så er det også grotesk at tænke på, at fordi de er koblet op på nettet, man har spottet, at valgdata fra de her pågældende Dominion-maskiner, de er simpelthen været overført fra USA til server i Tyskland, og fra USA til server i Spanien. Ja. Og man kan ikke tage sine valgdata. Det er da kæmpe, altså den nationale risiko at gøre det der skrammel der. Yes. Og nu skal vi så til de her famøse stemmer, så nu synes jeg, du skal sende det andet derover. Ja. I løbet af valgnatten, her kan I se, hvad er det fra? Det er fra Michigan. Der er lige pludselig midt om natten, det der kæmpe peak, I kan se, der kommer der. Hvad tid er det? Ja, det er så 6:30, hvor der kommer sådan lidt dumt, men i alle de swingstater, hvor Trump var massivt foran, så kommer man lige pludselig og siger, hold! Alle mand, hvorfor det? I er alle sammen dødtrætte. Nej, vi er jo, ja så. Jamen hele verden venter på resultatet ja, og os. Ja, Jedi-agtigt. Jo, I er trætte. Ja, vi er trætte. Så alle journalister, alle valgobservatører fra de forskellige partier, især fra republikanere osv., og alle stemmeoptaget bliver sendt hjem. Og så bliver der ellers hældt falske stemmesedler over disken. Man kan jo se her, de tal, der kommer ind, det øverste graf, den fortæller per tidsenhed, hvor mange der er kommet for den enkelte. Jo højere den er, jo mere er det. Og det ligger sådan og skifter lidt, og kommer i nogle klumper og så videre. Lige indtil det her klokken 6:31, der kommer der så lige 150.000 stemmer, og 135.000 af dem, det var på Biden. Hvor Trump er massivt foran, hvor han lige pludselig er lidt bagud, og så i princippet taber det pågældende sted. Prøv at tage den næste, der er fra Wisconsin, ja. Har vi at gøre med her. Der kan man se nøjagtigt sammen. Altså 143.000 stemmer kommer bare lige ind med det samme og smadrer det billede der fuldstændig. Det der, det er statistisk umuligt. Fuldstændig umuligt. Men det er faktisk sådan, at Joe Biden, han fik 80 millioner stemmer. Han fik 15 millioner flere stemmer end nok den mest populære præsident i USA, op til valget i 2016, hvor Trump stillede op for første gang. Der tror jeg, at Obama er den mest populære præsident, sammenlignet med Reagan og sammenlignet med, John F. Kennedy. Ja. Og det er ret godt, det er altså, at Joe Biden fik, gamle senil Joe Biden fik 15 millioner flere stemmer end Obama. Folk elsker hans skiller. Ja, lige præcis. Og folk elsker at sidde og se ham og fjumre med sit sprog, fordi han er ved at være smådement. Men Obama, da han valgte flest valgdistrikter i USA, der vandt han i 689 valgdistrikter. Joe Biden, han vandt
i 477 valgdistrikter, så det vil sige, Obama, da han var mest populær, vandt i 212 flere valgdistrikter end Joe Biden, men Joe Biden fik 15 millioner flere stemmer. Jeg tror, de der spikes der, man kan se, det har virkelig været nødvendigt for... Det er jo fantastisk at få langt flere stemmer, men færre. Og så er der også nogle fantastiske resultater fra Pennsylvania. Der fik... Der sendte man 1,8 millioner brevstemmer ud. De fik 1,4 millioner tilbage, og de 2,5... Ej, nu må gøre det færdigt. 2,5 millioner, de gik til Joe Biden, så han fik 700.000 flere stemmer cirka, end der overhovedet blev sendt ud. Det er sgu meget godt. Hvad dag blev de modtaget på? Jamen, det er så det næste. Det her. Ud af dem, der var der 22.000, der blev sendt ud og blev afleveret tilbage og blev registreret som en talt stemme samme dag. Og der var 20.000 stemmer, de modtog og registreret som en stemme. Det skete... det skete dagen før, de blev sendt ud. Ja. Det er sgu også imponerende, ikke? Men det der postal service der, de har fået meget skæld ud, men jeg synes, de har oppet sig. Ja. Og så er der lige lidt flere tal fra Georgia, og det er, at... kan du ikke sætte det over på videobilledet igen? Jo, naturligvis. Fordi jeg lider så meget narcissisme, som jeg er nødt til at se mig selv. Sådan. Jamen, det er så fint. I Georgia, der var der cirka 2.000 indsatte, der stemte, som vi snakker om før. Det er ikke lovligt. Der er 66.000 under 18 år, der har stemt. Og der var cirka 2.400, som stemte, men de var ikke registrerede vælgere, og det mener jeg, man skal være. Og det er jo igen det der med, at du kan ikke bare komme ind fra gaden og stemme som, statsborger, og du er måske illegal indvandrer. Det er jo en måde, hvorpå man forebygger det på. Det var den nedladende måde, de gik ud på og sagde, at det skulle man droppe, at man skulle registreres, fordi det var ikke alle, du ved, the race of lesser expectation, det var ikke alle sorte, og det slags, der havde et ID, eller kunne finde ud af det, eller havde de $7, det kostede, eller $13 at få et ID. Så man skal ikke kontrollere noget som helst. Nej, lige præcis. Så det skal man. Nej. Og så er der cirka 1.000, de havde ikke en rigtig adresse, de havde bare en postadresse. Og så i Georgia, der var der 10.000 døde, der stemte. Og det er jo også derfor, I ser her baggrunden, hvor I kan se alle Joe Bidens, alle Joe Bidens stemmer, de kom jo så man kan jo godt se, at de døde, de har stillet deres stemme skilte op. Det er trofaste vælgere. Ja. Og så var der 400 i Georgia, der stemte, men de kom fra en anden stat. Det her med, valgfusken, som I kan se her, der er en analyse, der er blevet lavet. Det her det er et skærmbillede fra selve videoen, hvor der er en mand, der har været inde og kigge i detaljer, og han viser også det der med, hvordan stemmerne flipper, hvor der lige pludselig er en, der har langt færre stemmer end før. Man skulle ikke synes, man mister stemmer, som tiden den går. Det kan godt være, at man går i stå, men man burde i hvert fald ikke tabe dem. Og der er også kæmpe problemer med tidspunkterne, hvorpå de forskellige ting, de foregår. Og så, hvis du tager det næste skærmbillede, selve videoen her, den er, hvor det er ham, der er Todd Wood, der interviewer, og så er det sikkerhedseksperten, det er ham, der så har gået det igennem, og den går i detaljer med, hvor usikre de her Dominion-valgmaskiner de er. Den er værd at se, det er ikke noget, vi skal bruge tid på her, men og hvis ikke du kan finde den på YouTube, de fleste steder, hvor jeg har prøvet at lede efter den, efter jeg har set den på YouTube første gang, er den selvfølgelig pillet ned, men vi har en backup på min BitChute-kanal. Ja. Er der flere med... Nej, ikke lige med den. Kommer vi over til vandskader og opgåelse af optællingen. Der er kommet i dag, og jeg havde egentlig sådan lidt med, at det var at vi ikke har fået lavet den her valgvideo noget tidligere, og nu er det ved at være en måned siden det her valg foregået, men der kommer bare den ene saltende lækkerbisken efter den anden med fusk med valgresultaterne. Og nu er der kommet video ud, som viser, at man kan se, hvordan folk de venter på, at alle går, og så skal jeg ellers lov for, at man hiver allerede forberedte falske stemmesedler ud, og så giver sig til at tælle dem. Jeg skal lige sige, at det her, det var så i nat, 24 timer siden, at de har skimmet 14 timers overvågning igennem på high speed og fundet frem til alt det her og lavet en pressemeddelelse. Ja. Der er et bord på langs, der blev sat op kl. 8 om morgenen og med du over og det hele.
Og da de så afbryder valget, og sandsynligvis fordi at de her valgmaskiner angiveligvis har snakket sammen og fortalt, det er ikke nok det, vi snyder af forvejen, så heldigvis har vi en plan B, og den skal vi så implementere. Og der har vi jo heldigvis lige et trick i baghånden. Ja. Og plan B betyder jo ikke, at når der er som der kommer 140.000 stemmer lige pludselig til Joe Biden ud af den blå luft, der er kun i øvrigt på stemmesedlerne kun er til ham og så Kamala Harris. Man har ikke haft tid til at stemme demokratisk hele vejen ned til kongressen og senatet. Det snakkede Salty Cracker om, at det kunne man simpelthen ikke, for det ville være så tydeligt, hvor mange der vil ryge ud fra republikanerne, fra kongressen og fra senatet. Så derfor var man nødt til kun at nøjes med at stemme på de to kandidater. Og hvis du skal ned og stemme til både Europaparlamentsvalg og folketingsvalg, og der er nogle forskellige ting, så har du så bare lige at skrive kun den ene. Jeg tager dig ikke til kommunen. Jeg er da ligeglad med, jeg vil kun bestemme, hvem der skal styre føderationen. Alle dem, der bestemmer alting, der skal sendes op til ham. Nej. Ja, og jeg vil ikke engang bare sådan lave generelt over i demokrater eller hvad det kan. Jeg stemmer kun lige på den der lige præcis. Det har jeg ikke tid til, for jeg skal hjem og se Netflix. Ja. Jeg skal hjem og... Men det er den ene ting, og den anden ting med hensyn til... hvad var det lige, jeg tænkte på? Nå, det kommer jeg tilbage til. Jo, altså det, som man lige skal vide, det er, det bord, der står nederst og venstre hjørne, hvor man kan se, at de begynder at hive stemmesedler ud fra. Den dame, som, det har man identificeret, hun så skiftet tøj fra om morgen til om aftenen, men den dame, der kører alle de der falske stemmesedler ind og gør dem klar, så de er klar til om aftenen, hvis de får brug for deres plan B, det er den samme dame, som er med til at lave de her optællinger. Og det er også hende, der øvrigt kommer ind i lokalet og siger, stop med optælling, vi er alle sammen alt for trætte. Og det, der også er muligt med hensyn til de her stemmesedler, det er, de behøves i nogle af, og det er der vidneudsagn om, at jamen, når stemmesedlerne har været kørt igennem den her tabulator til valgmaskinen, så ryger de ikke ned i en sort boks, så de kan tælles igen. Nej, vi putter dem bare op, en gang mere, og op igen, kører dem en gang mere. Det er valg Josef Stalin-style. Det er lige meget, hvordan stemmer det handler om, det er, hvem er det, der tæller lige stemmer præcis, ja, lige præcis. Undskyld, at jeg var lige langsom der. Vi smider den på. Ja. At about 8 o'clock in the morning, we're going to roll this back and show it to you. There you go. So now they're going to start pulling these ballots out from under this table. This table, the black one, was placed there by the lady with the blonde braids at about 8:22 a.m. in the morning. So she put that table there. So the same person who's staying behind now, the same person who cleared the place out under the pretense that we're going to stop counting, is the person who put the table there at 8:22 in the morning. Yeah, I saw 4 suitcases come out from underneath the table. Yeah, upper right hand, you see the gentleman in the red. So he just pulled one out. So what are these ballots doing there, separate from all the other ballots? And why are they only counting them whenever the place is cleared out with no witnesses? Is the question. So these machines can process about 3,000 ballots an hour. You have multiple machines there, and they're there for 2 hours. So you do the math. How many ballots went through those machines in those 2 hours when there was no one there to supervise, to be present, consistent with your statutes and rules, to supervise the tabulation? We believe that could easily be, and probably is certainly, beyond the margin of victory in this race. Ja, det er præcis. Det er, ja. Og det her, hvad var det, hun sagde, 3.000? Det er 18.000, der kan nå blive flyttet bare på de 2 timer. Ja, og hvad hedder det, det er den ene ting, og det her, det er jo bare et valgdistrikt. Ja. Det her, det er jo ikke for hele delstaten, der bliver talt op. Der er jo, hvad hedder det? Det er kontor. Ja. Så, det er det. Men altså, de stoppede optællingen, og nu skal de smutte hjem, og vi kommer igen i morgen, og så blev der lige 4 styks personer, og lige klarede deres ting. Så, og det er det sidste, der har været, og det er virkelig, altså hvad må de ikke gemme på af bevismateriale? Ja. Og igen det her med, jamen, hvorfor lader man sådan et fuskvalg gå igennem?
Jamen, hvis du skal afsløre massiv valgfusk, hvis du skal afsløre en person, der begår butikstyveri, eller hvis du skal afsløre en i bedrageri, eller hvad det nu måtte være i kriminalitet, mange gange, så er du nødt til at lade det pågældende kriminalitet foregå. Så har du også bevismaterialet bagefter. Og jeg tror, at man fra Donald Trump side og hele det hold der bag ham, de vidste godt, at de kunne lave så overvældende en rød tsunami dengang af folk, der var trætte af etablissementet af Deep State, så de stemte på Trump. Så det, de havde på klar med hensyn til at modificere valgmaskiner, det er jo simpelthen ikke nok. Og det er jo også derfor, at de går i panik nu her og laver alt det her valgfusk med... antageligvis. Ja, antageligvis, ja. Altså, det ved vi jo selvfølgelig ikke præcis, men det tror jeg, det er derfor. Og hvad der har været af folk, der har stemt 75 millioner plus mennesker, det er sgu ikke Biden, der har slået den rekord, det er Donald Trump, der har den rekord nu. Og jeg tror, at Ronald Reagan ligger og nikker anerkendende i sin grav over, hvad han har opnået med det her valg. Og folk i Danmark, jeg ved godt, de fleste af dem, der ser den her, hvis det er som man er en, der altid sidder og glor på Danmarks Radio og TV2 og CNN og sluger det Kool-Aid, der er råt, jamen så vil du tænke, oh my god, hvad er det her, der foregår? Det kan da ikke passe, at Donald Trump er så populær. Jo, han er så populær, som nogen præsident nogensinde har været i USA. Ingen tvivl om det. Ja. Men vi er jo ikke helt færdige med... Nej. Ja, det er også rigtig godt. Det er fra det samme, den samme delstat. Kl. 3:30 om natten. Ja, og det er blevet færdigt. Ja, og så der kan man så se, at timestampen, den passer vældig godt. Det her, det var jo delt af enten Donald Trump Jr. eller Eric Trump, så oh my god! Man kan se i overvågningen til dem, der råder med overvågning med dem, at lige før, eller lige efter det her, det er blevet skudt afsted, og de her kæmpe Biden-succes er kommet ind, at der går der ikke så længe, så er der ingen aktivitet længere, bevægelsesaktivitet i sikkerhedskameraet. Det er alle de hvide felter under det røde håndtegn. Ting. Så er der sikkert en mus, der lød hen over gulvet midt om natten, og så dukker de op igen, og så ingen har set noget, alt er godt. Men det er noget, I får skudt den der sted. Timestampet passer, det lugter lidt grimt. Ja, det gør det sgu. Angiveligt kan der være gået noget der. Så har der været udfyldt masser af vidneudsagn på engelsk eller på amerikansk. Der hedder det affidavits. Det kan man bruge i retssager, hvor folk de skriver ned skriftligt, hvad de har oplevet og hvad de har observeret osv., så skriver de under. Hvis man så senere hen jo med den affidavit bliver afsløret i forbindelse med under en høring, hvor du også svæver på at tale sandheden, hvis du bliver afsløret i, at det der står i dit vidneudsagn, det er falsk, så ryger du bag tremmer med det samme. Det er ikke ligesom, du må lyve over for politiet, når du har lige så tøj, så det er ligesom, de må lyve over for dig. Det er, du er under ed, når du har lavet den der, så har du lagt hånd på Bibelen, eller hvad det nu. Det er den ene ting, man skal tænke over. Den anden ting, man skal tænke over, det er, at folk, der står frem, de bliver jo i den grad udsat for aflysningskulturen, cancel culture. Folk, det skal vi se her bagefter, der er en kvinde, hun har mistet alt, som hun siger, at hun var nødt til hun blev truet, hendes børn blev truet, hun var nødt til at flytte, hun var nødt til at få nyt telefonnummer, hun var nødt til at flytte sig fra sociale medier, og nu kan hun ikke få et job. Prøv at spille den. Berufsverbot. Ja. Det er... Og de siger jo åbenlyst på tv, AOC, Alexandria og Krosesten, siger jo helt åbenlyst, og så siger vi skal have skrevet de her folk ned, så de ikke kan få et arbejde, så de får udryddet. Og hende siger, vi skal ikke nok med at få stoppet republikanerne, vi skal udrydde dem helt. Ja. Det minder meget om en mand i en brun skjorte i Tyskland. Har vi ikke Hitlerfrit forår i øjeblikket? Ja. Og det er en anden podcast. Ja. Representative Camilleri is asking is perhaps why is it that more people, and I know we have a couple here today, but why is it that we're not having more people come forward? I mean, it seems like if there was all this widespread fraud that, we'd have dozens and dozens of people. I'll tell you why. My life has been destroyed. My life has been completely destroyed because of this. I've lost family. I've lost friends. I've been threatened. My kids have been threatened. I've had to move. I've had to change my phone number. I've had to get rid of social media. Nobody wants to come forward. They're getting threatened. Their lives are getting ruined. I can't even get an actual job anymore. I can't.
Because Democrats like to ruin your lives. That's why. All right. Let's... Just like they do to Trump. Ja, hun er bare... Det er dejligt, hun er så direkte og tager fløjtshandsken af. Og fedt, folk også klapper. Altså, ja, jeg er nok der ikke natur at sige det, gudskelov. Ja, netop. Men hende der... McEnany hedder hun til efternavn, der er, Donald Trumps, eller Det Hvide Hus, pressetals kvinde. Jeg ved godt, de er alternativt, vil det sige. Talsperson, we don't give a shit. Ja, hun er fantastisk. Ja, hun er så, men hun har stået og vist, at de har haft nu over 234 de her underskrevne vidneudsagn, og det hober så bare op. Ikke? Den sidste, som også, eller en af de nye, der også er kommet frem, som vi sad og snakkede om, inden vi begyndte at optage, det er jo den her lastbilchauffør, der fortalte, at han har kørt tusindvis af stemmesedler i sin lastbil fra delstaten, var det New York eller Washington, det kan jeg ikke huske, men til Pennsylvania. Hvad i alverden skal stemmesedler faktisk over delstatsgrænsen for sådan så tæt på? Stempler? Ja, skal jeg lov for. Man har øvet også nogle steder, der har man software i de her valgmaskiner, så når kuverten kommer op med, underskriften på, og det kan også være, der er underskrift på stemmesedlen, det ved jeg faktisk ikke. Men så har man så skulle sammenligne det med den database, man har med underskrifter, men den har man sat på laveste indstilling. Og der var nogen, der offrede deres stemme og underskrev sig selv som julemanden, og den gik lige igen. Sæt. Ja. Lige præcis. Vi har en video, der er fra før, at det her rigtig begynder at tage fart, hvor medierne på det tidspunkt stadig insisterede, ligesom Danmarks Radio, på, at der aldrig nogensinde på nogen som helst beviser på nogen som helst måde, andet end måske lille uheldigt, noget der sat forkert, eller nogen har glemt noget. Og det er ikke længere kun de traditionelle CNN, MSNBC, ABC, CNBC og hvad de nu ellers hedder. Det er også Fox News, der nu er blevet afsløret i, som man troede, det er den konservative, pro-Trump-kanal, det er det ikke. Det er lige så meget, fake news som alt det andet. De har nok bare været brugt som, hvad er det, man kalder? Ja, lige præcis. Ja. Og så, vi begyndte, Lasse og jeg kaldte det fog news, fordi de skal sprede tonen ud over det hele, så at folk ikke opdager, hvad der reelt foregår. Og i øvrigt også, Fox News, seerantal, altså de er virkelig blevet straffet. Det går massivt ned, og det gælder for alle programmer og alle der. Selv Tucker Carlson. Selv Tucker Carlson, ja. Ja, lige præcis. Nu er der kommet nogle nye, de hedder, selvfølgelig er der internettet med alle de uafhængige content creators, som nok er det bedste der er, men der er også nogle traditionelle kabel-tv-kanaler. Den ene hedder One America News, og den anden, hvad siger vi, den hedder? Er det Max News eller Newsmax? Newsmax, nedad News først. Ja. Og det har ligefrem været på CNN, hvor Brian Stelter, han sidder og siger, jeg kan simpelthen ikke forstå, at de har sådan en stigning i deres... Hvad siger jeg? Kunne Brian ikke forstå, at de havde sådan en stigning? Nej, nu skal passe på, for nu kommer vi til at sidde og hejle. Nej, jeg sad og pegede på en stigning. Det er jo Hitlerfrit forår. Ja, det er rigtigt, ja. Lige præcis. Vi prøver at spille. Ja, lad os gøre det. Without tens of millions of unsolicited ballots, without any verification measures whatsoever? Well, we're interrupting this because what the President of the United States is saying, in large part, is absolutely untrue. He began, and we're not going to allow it to keep going because it's not true. Fordi nej. Vi skal ignorere det hele. Det, som jeg synes er forbavsende at tænke på, det er, prøv at tænke på alt det, Donald Trump har været igennem. Inden valget, hvor han så jo vinder primærvalget i det republikanske parti, så begynder man at sige, oh my god, det skal vi gøre noget ved. Så man sætter en spionagekampagne i gang, hvor man udnytter de love, der blev indført efter 9/11, hvor man så kan få sådan en dommerkendelse i en lukket retssal, hvor en dommer så kan sige, jamen okay, på grund af, at der kan være en trussel imod nationens sikkerhed, så kan man så få sådan, de hedder FISA-kort, så jeg kan ikke huske, hvad det er en forkortelse for. Ja. Men det får man så. Og det er jo blandt andet med tidligere FBI-chef James Comey i spidsen, hvor man begynder på det her. Og så begynder man så at spionere imod Donald Trumps kampagne, simpelthen for at finde snavs og snask på, og ting de finder ingenting.
Nej, så er der jo det her med, at så har han jo lavet et eller andet med noget med Rusland, som har lavet hele Ruslands undersøgelsen, og det er jo øvrigt tidligere FBI-chef Robert Mueller, der så skal stå for den. Robert Mueller, der er jo øvrigt ryddet vældig godt op efter 9/11 da det foregik. Ja, super fedt. Og så er der alt det her med, hold op, Donald Trump har snakket i telefon med en fra Ukraine, og jeg har vist nok hørt noget om, at der var et eller andet om, og nogen der sagde, og det er en kusine ude i fjerde led, om et eller andet med noget med magtmisbrug. Men det var noget med, i hvert fald impeach. Ja, det var i hvert fald begrundelsen for det. Men så fandt de lige transkriptionen, og så opdagede, når der var så ikke lige noget. Ja, lige præcis. Men uanset hvad, så ender det jo så med, at demokraterne, de indfører en rigsretssag, eller impeachment, som det hedder på amerikansk. Rigsretssag er jo egentlig forkert, for det er jo ikke et kongerige på den måde. Nej. Men nevermind. Folk i Danmark forstår det, men en federal retssag, vil jeg også kalde det. Helt enig. Og så gennemførte de det, og jeg synes, det var så sjovt at se Nancy Pelosi. Hun stod der og havde en kugle. Ja, de havde alle skal have kugle. Alle skulle have en kugle, nu blev han impeached. Og det var jo også bare en stor ingenting burger. Lige præcis. Nothing burger. Og og så er han blevet kaldt, hvad er det, jeg har skrevet ned her? Det er alle de der ting, som Donald Trump, han er racist, han er homofob, han er nazist, han er fascist, han er også afrofob. Det er noget nyt, jeg har læst om, man kan være. Så er han selvfølgelig kvindehader. Ja, det er klart. Og så har han er white supremacist, han har hvidhedsprivilegie. Ja, det er en af de ting, David Trask godt kan læse skrive om. Så er han forudindtaget, så er han sexist, og så, som du sagde, han er tygofob. Garanteret. Ja, garanteret. Nå, man bør ikke have noget dokumentation for os. Men de der små ting, der var omkring Donald Trump, det skal vi undersøge, og pressen er bare på ham lige med det samme. Nu har I set alt det her, og hele mainstream-pressen, hele, en stor del af politiske establishment, og hvad er der flere, der er værd at nævne der, men de siger bare, nej, det er lidt ligesom den der i en af Leslie Nielsens film, høj pistolføring, hvor der går ild i en fabrik med fyrværkeri, hvor han går ud på gaden og siger, nothing to see here, ikke? Der er ikke en skid, så der er ingen grund til at undersøge noget som. Og der savner jeg så mere Police Chief Wiggum fra Simpsons, hvor der var sådan en kæmpe ulykke bag, jeg synes, at passer gaden, der er intet at se her, og så han så, wow, have everybody seen this? Turn around, come back! Og hvordan ender det her? Jeg tror, det her det ender i Højesteret. Og Gud skal tak og lov, så, det kan man måske ikke tillade sig at sige, men den tidligere højesteretsdommer, Ruth Bader Ginsburg, døde. Hun blev tussegammel, og blev så erstattet af en ny højesteretsdommer, og jo selvfølgelig udpeget af Donald Trump, for det er præsidentens pligt. Og det var så sjovt at se, demokraterne dengang præsident Obama kunne indsætte en højesteretsdommer, men hvor der var republikansk flertal i senatet, og Mitch McConnell, som er flertals mand der, jeg mener, han også var det dengang, han sagde, det kommer ikke igennem her, og det kan du godt glemme. Og der stod alle toppolitikerne, og så stod der og sagde for demokraterne, det er jo en præsidents pligt at udpege, og de bør godkende, de bør i hvert fald have høring i senatet. Dengang det så var Amy Coney Barrett, som Donald Trump udpegede, så var det i hvert fald noget, der skulle vente til efter. Det kunne man ikke gøre under valgår. Ligesom man har gjort, der er 27 gange, eller 29, der er blevet udpeget gennem tiden, ikke? Og det er sket 9 gange, eller sådan, det var i valgår. Så det kan man godt. Og han har jo tidligere udpeget Kavanaugh. Jeg tror, det var klogt, at Trump udpegede en kvinde, fordi hende kan man ikke på samme måde anklage for sexovergreb og alt muligt andet, der foregik så lang tid tilbage, at der ingen, der kan huske det. Og så er der en tredje dommer, jeg mener, Donald Trump udpeget, jeg kan ikke huske, hvad vedkommende hedder. Og så er der en fjerde dommer, som Joe Biden i tidernes morgen har gjort alt, hvad han kunne for at ødelægge vedkommendes liv, dengang der var senatsfører. Ja, lige præcis. Og hvor der er lavet memes nu, hvor det er sådan, at man ser ham sidde i sine sorte dommerdragter, hvor der står, hey Joe, do you remember? Det skal sådan nok blive. Jeg tror, det her det ender i Højesteret, fordi alle de lavere retsinstanser, hvor det her det bliver kørt igennem nu, der bliver det afvist. Det kan vi ikke. Og det er typisk, fordi det her det foregår jo i svingstater, hvor man i årtier har haft
demokratiske guvernører, demokratisk flertal i delstaternes kongres og senat. Man har udpeget demokratiske delstatsdommere, og den lokale sheriff osv. er jo også på en eller anden måde påvirket af det her. Så der har man jo selvfølgelig, det kan godt være, det er en svingstat, men så har man jo kunnet koordinere det her valgfusk i de her steder, fordi de er pisse ligeglade med demokratiet, de vil bare... det er magt. Ja, det drejer sig bare om magt. Så det er der, man har gennemført de her ting. Og det kommer heldigvis frem i lyset nu, i vildskab. Det er så fedt, at... Jamen, det er jo fantastisk, at Donald Trump har kunnet lave de her rallies, har kunnet opildne, den sande amerikanske ånd, og så har fået folk på gaderne. Altså at se alle de rallies, han havde, og sidde og se, der var på et tidspunkt, der var der folk, de havde kørt ud med biler, med flag og Trump-flag. Køen, der var i nødspor, var 91 km lang, hvor folk de bare har stået og vinket til, ja, det er fantastisk. Men ja, det ender i højesteret, og der har de lige nu altså republikansk udpegede dommer er der 5 af, og demokratisk udpegede dommer er der 4 af. Hvis de erklærer valget ugyldigt, så mener jeg, det er sådan i den amerikanske forfatning, så siger man, fint nok. Så er det the legislature, og det må jo så være en blanding, tror jeg, af kongres og, senatsmedlemmer i de pågældende delstaters parlamenter, der bestemmer det. Så har hver delstat en valgmand, og republikanerne har styr over mange flere delstater, end demokraterne har. Og der er faktisk, men ret mig, hvis jeg tager fejl, men der står ikke noget lovgivning omkring, at præsidentvalget skal afgøres demokratisk set fra borgernes synspunkt. Senatet og huset generelt skal stemmes op af borgerne, men det er hvad de så hedder, valgmænd eller i de enkelte stater, der vælger, hvem der skal stå som kransekagefigur på toppen og styre hele føderationen, og de 50 lande, som jeg godt kan lide at kalde dem, fordi det gør det nemmere at forstå for danskere at kalde dem stater, der skal sørge for at koordinere det. Men det er jo også netop fordi, at han har ikke magt til for eksempel at lukke, så skal han lave en executive order, men til at lukke staten på grund af corona. Det er guvernøren, der skal fikse det. Og senator og borgmester, hvad har vi? Og det er ligesom i delstaten New York, hvor Cuomo han lige sender alle de dødssyge gamle, der er inficeret med coronavirus, dem sender han da lige ind på de gamle hjem. Men det er også en fordel, fordi de har sikkert stemt republikansk tidligere. Nu er de så døde, så nu har de så kunne stemme. Så nu kan de ikke lige stemme demokratisk. My last will. When I die, please don't let me vote Democrat. Men nu har I fået noget information om, hvis I ser den her video, om det her valgfusk, og jeg synes, vi har dokumenteret det ret godt. Der kommer garanteret meget mere. Det kan være, at vi finder på at lave video nummer 2 endnu mere. Men lad være med at se Danmarks Radio og TV2 og læse Jyllandsposten og Politikken, eller Information og Berlingske. Det er ikke andet end propaganda, det du får derfra. Hvis du skal have nogle ordentlige alternative nyheder, så skal du finde dem på YouTube. Og jeg vil prøve lige at anbefale nogen. Jeg ser X22 Report, jeg ser SDT Report, jeg følger med Greg Hunter, der er tidligere CNN-journalist, man har sin egen kanal nu, USA Watchdog. Og så er jeg blevet glad for at se den amerikaner, han bor i Nederland nu, han kalder sig selv Styx Hexenhammer. Og hvis man virkelig vil have underholdning og have holdt modet godt oppe, så tager jeg se The Salty Cracker. Han er virkelig god til både at køre noget godt satire, man bliver i godt humør, og man får sgu også en masse effekt ind. Jeg ved ikke, har du nogen, du ser, jeg har glemt? Jeg bruger meget det danske, som jeg synes til almindelige danskere. Hodgers blog, hvis du følger med amerikanske valg. Russiagate, der er en lang serie på den nu, op på afsnit 15 eller sådan noget. Den er så velskrevet og grundig, så det er jo fandme en helt bog, der er en, der offentliggør der. Men en ting, som jeg vil lige sige, at hvis du nu kommer til at falde over de der medier, hver gang de siger USA's valgte præsident Joe Biden, det er tidligst, han kunne blive valgt, det var den 14. december. Og så bliver han den valgte præsident. Men lige nu, så er han politiker. Præsidenten er Donald Trump. Ja, og han er heller ikke det, der hedder præsident-elect. Og der var en fantastisk video, jeg håber, vi kan finde den en gang, hvor der er en eller anden, der sidder på Facebook over, at nu har Facebook valgt at ændre Joe Bidens status fra præsident-elect til, at han bare er politiker. Og når man også skal hæfte sig ved, det er, at det er meget normalt,
at hvis man sidder i kongressen eller senatet, og man bliver valgt som præsident-elekt eller vicepræsident-elekt, så opsiger man sin plads i enten senatet eller kongressen, og så gør man jo plads til, at de supplanter i forhold til loven, der skal til, at de kan komme på plads. Kamala Harris har ikke opsagt sin plads i senatet endnu. Det er værd at hæfte sig ved. Og i øvrigt så synes jeg jo, at man skulle lade være med at kalde Joe Biden for president-elect. Man skal kalde ham unprecedented select. Med de ord skal vi så ikke vise den video, du har gemt til mig, som er den eneste, jeg ikke har set. Ja. Men, så jeg, det er den måde, hvorpå at Donald Trump han er ved at rydde op. Jeg har vist det. Fedt. Og så siger jeg tak herfra. Hello, everybody. Mr. President. Hi, we're just finishing Wait. up. I know who you are. Just wait. We just got to count the rest of the mail. Quiet. I'm not going to stand for it. Our voting system, first of all, we want all voting to stop. Because there's a lot of fraudulent voting going on in this country. This scam that the Democrats are pulling, it's a scam. Det var godt lavet. Fuck, det var godt lavet. Ja. Alle jer derude. Det er stærkt klip ud. Tak fordi I gad at se med, og til vi ses i næste video. Hej. Bye.